Jeg fik den her dejlige grill i fødselsdagsgave, og lynhurtigt kom der det der problem med, at kullene faktisk er for langt væk. Så når man griller, så er der sådan en afstand her fra kullene, og så op til resten, hvor kødet ligger. Og det kan man ikke rigtig gøre noget ved. Det kunne man i gamle dage, der kunne man køre kristen op og ned. Men det kunne man ikke. Og så tænkte jeg, det er røvirriterende, fordi hvis man bare lige skal grille i 10 minutter, og så skal man putte en helvedes masse kul på. Så jeg tænkte... Ja. Og så sådan og sådan. Ah! Det her det er så angående grillen, og den måde jeg ligesom arbejder på, det er ligesom jeg springer faktisk alle de der håndskitser over på en eller anden måde, og tænker tanken sådan lidt igennem i hovedet. Og så kommer man faktisk i gang med de ting, som man faktisk er faste, som man ved, altså for eksempel selve kuglegrillen og resten, og så må man ligesom, derfra så har man nogle grænseområder, hvor man ligesom ved, at man skal arbejde sig indimellem, når man skal have den der rest, der kører op og ned. Og det kan I se herovre på skærmen, hvordan det ser ud. Det vil sige, at jeg har været inde og tegne i 3D-program, det er noget, der hedder SolidWorks. Så har jeg været inde og tegne den her skallen her og lavet den gennemsigtig. Det er selve kuglegrillen, hvordan den ser ud. Og det her det er sådan set den oprindelige grillrest. Jeg har ikke lige lavet den flettet her, det er lige meget. Det er jo selve princippet, ikke? Det er selve den oprindelige rest, som sad hernede. Den har jeg flyttet derop, og så har jeg den almindelige rest, hvor man lægger kødet på. Og så er det sådan set lavet på en eller anden måde, sådan så at den her rest kan køre op og ned her. Og så må man faktisk, så skal den se så langt ned som muligt, så tæt ned på den her nede, så den er nede på det niveau, som de er vant til, dem der har en Weber-grill. Og så skal den ikke støde på i bunden hernede, og så skal den samtidig komme så højt op her, uden at den ligesom ryger ud af, spinden. Og det her ryger ud af spinden, det gør den først deroppe. Så det er ligesom det område, man har imellem, og det kommer til at passe ganske udmærket. Og så tegner man ligesom lidt videre, hvor man ligesom vil lige lave den gennemsigtige, hvor man ligesom finder ud af, at den her den kan så komme ned og sidde omkring en pind hernede, og så skal den selvfølgelig have en eller anden længde, den her skrue, man bruger til den. Og så kan man så dreje den rundt, og så kan den her rest køre op og ned, eftersom man gerne vil have det. Og da så havde gjort det, så gik man så ud og lavede nogle færdige tegninger af, hvor den ser ud. Og det ser sådan her ud, når man gør det. Så laver man sådan en der, hvor den ser ud. Det er den måde, den sidder fast op på den øverste rest. Og så derfra går man så ud og laver nogle færdige tegninger. Så ser sådan der ud. Måske med nogle flere mål på det her, der mangler lige nogle stykker. Og lidt flere mål der. Men det er altså sådan noget, og det vil sige, det er altså ikke kun det der 3D-design, det er jo ikke kun sådan noget, der ser pænt ud af visuelle ting, altså det er faktisk sådan lige præcis, at emnet kommer til at se ud. Altså det er lige præcis det her mål, den er de mål, som man tager ind imellem her. Så det her er simpelthen den afstand, der skal være imellem, ikke? Der er de her 95 og 22, og det er det, der passer i virkeligheden. Så det er ikke bare sådan, at man bagefter skal ud og lave rigtige tegninger. Man prøver faktisk selve designet, og det, der ser pænt ud, det bruger man faktisk til at lave selve modellen ud af. Og hvis det her var på mit arbejde, hvor jeg fik det lavet, så ville jeg bare sende den her fil hen til dem med en e-mail, eller over nettet, og så derfra ville de så automatisk kunne lave det. Jeg behøver ikke at lave den der 2D-tegning, som vi så før. Den behøver de ikke at have, fordi de har alle informationer på den her. Der står også, hvad materiale det er lavet af. Så sådan det sang er. Så løsningen nu, efter vi har tegnet og fået den fremstillet, det går ud på, at man har en plade hernede i bunden, der er en møtrik på, og så er der en flot spind. Og så kullene ligger så ovenpå her. Så det smarte er jo så, man sætter ned i her, og ved hjælp af den her pind, så kan man så ligge og køre lige her op og ned. Så kan man se her, at man meget nemt kan køre kullene op. Så kan de komme helt op og ligge lige under grillresten. Og jeg vil lige fjerne grillresten den her gang. Og her kan man så stille kullene helt op fra, og så køre dem længere væk eller tættere på.